Karl Johan havde en hamster, som hed Alf. Karl Johan var meget glad for sin hamster og havde fået sin far til at lave et flot bur på sit værksted til Alf. Far havde også lavet et lille fint hus af træ, som Alf kunne bo i inde i buret. Karl Johan sørgede godt for Alf, så der var altid rigeligt med rent savsmuld i bunden af buret, frisk vand på vandflasken og masser af mad til ham. Han havde også stillet Alfs bur ind i stuen, så Alf kunne se ud af stuevinduet og nyde udsigten til haven med de mange træer, blomsterne og det høje græs. Ja, man kan roligt sige, at Alf havde det som blommen i et æg. Fordi han var inde i buret, kunne han alligevel ikke komme ud og opleve så meget, men han fik nu rørt sig en hel del alligevel. Karl Johan havde nemlig sørget for, at der var fastgjort et lille hamsterløbehjul på den ene inderside af buret. Alf fik sig nogle gode, lange løbeture i det hjul, og det var altid til stor glæde for Karl Johan. Se mor, nu løber Alf igen i hjulet. Og så stod Karl Johan og mor og så på Alf, der spænede rundt i sit hjul, dog uden at komme nogen vegne. Sit fine bur, havde han altid drømt om at opleve, hvordan der mon var på den anden side af tremmerne. Han kravlede ud af buret og ned på gulvet. Det var sommer, så terrassedøren ud til haven stod også åben. Alf havde ofte kigget med en lille længsel ud på haven og fantaseret om at boldre sig i alt det fine, høje græs. Han kunne ikke vente et sekund længere. Opfyldt af spænding pilede han nu ud af terrassedøren og ud i haven og ud i det fri. Ah, hvilken skøn fornemmelse! Alf var meget begejstret, og han hoppede og dansede og slog koldbøtter i havens høje græs. Og overmandet af lykke fik han pludselig lyst til at rappe. Yeah, yeah, yeah. Hvor er det blæret, her har jeg jo aldrig været. Og så er det sommer med træer fuld af blommer, men først tager jeg lige en løbetur på græsplænen her. Totalt på toppen med en blød grøn svær der. Oh yeah. Og så ligge rart på ryggen under træet lidt i skyggen, mens jeg spiser løs af blommen, sød og kul. Kig op på himlen, ser en sommerfugl. Men hvad sker der nu? Åh nej, der kommer katten. Lige hvad der manglede, hjælp for jeg må tage bilen ned på nakken, før den afklæder mig frakken. Hen til det lille hul i hækken, så jeg slipper kun med skrækken. Hurra, jeg slap fri! Og det kunne katten ikke lide. Hamster. Men Alfs flugt og trængsel var bestemt ikke forbi, for den havnede lige midt på en cykelsti. Den undvig hurtigt cyklen og sprang ud på kørebanen, mens cyklisten råbte op og skreg: kom af banen! Nu var hamsteren med på vejen, og biler susede forbi. Langt mere farligt var det end en cykelsti. Men op på fortorvet gik det op forbi en lygtepæl, hvor en dame nær havde spidt alt på sin spidse. Hey, et held af døren, der stod åben ind til slagtermester Jørgensen. Der sprang alt fedt for at redde sit skin. En pige går fra, men slagtermester steger alt, springer væk fra kusten. Og op i luften, mester griber alt i halen, og så lurer skandalen. For Jørgensen, han er bitter imod ubodne gæster. Han vester sin kniv og vil tage hamsterens liv. Jeg kører på rutinen, bruger kødhakmaskinen.
Men i samme øjeblik er en kunde i butikken. Det er Karl Johans far, som danser panikken. Han skal have bøffer med hjem, og han griber alt i barn. Sukker alt. Nu skal jeg vist nok klare den. Og hvad sker der med sadister? Lad os slukke dig i med dister. Mens han ruller rundt i indspunden, svine spæk, tager far alt fra bøfferne og er pist væk. Og så puttede far en totalt udmattet Alf ind i det sikre og trygge bur, som stod på sin faste plads inde i stuen. Alf kiggede lidt ud i haven og luntede sig ind i sit lille træhus. Du store verden! Der er sørme gang i den udenfor, tænkte han. Og måske er det også lidt for farligt for en lille hamster som mig. Så faldt han i søvn i det bløde savsmuld, og drømte om, hvor glad han var for sit dejlige bur.